Så blev det søndag den 22. marts, og i dag er anden søndag, hvor vi har aflyst på grund af corona. I dag vil Anders undervise os i Guds fulde rustning og den del, der handler om troens skjold. Vi åbnede lidt op for det sidste søndag og nævnte også nogle skriftsteder, man kunne gå og gumle lidt på op til. Nogle af skriftstederne kommer først i senere undervisning, og noget af det vil allerede komme i dag. Vi slutter af med også en øvelse, som man kan bruge og tage med sig i sin hverdag og i sit trosliv. Vi har også fået et spørgsmål ind. Det vil vi forsøge at svare lidt på her i dag, men ellers også bliver det faktisk en del af undervisningen også næste gang at svare på det spørgsmål, der kom ind, men det får I lidt senere. Lige lidt info. Vi har sådan officielt nu kun aflyst to søndage, altså den her med, men ud fra de udmeldinger, der kom her i de pressemeddelelser og pressemøder, der har været fra regeringens side, er på søndag også aflyst, bare hvis nogen var i tvivl om det. Så der er ikke noget, og foregår ikke, skal ikke foregå noget i løbet af ugen heller i kirken. Jeg tror ikke, vi har været helt gode til at få det skrevet i kalenderen, at tingene er aflyst, men det håber vi at rode båd på nu her de næste par dage. Ja, jeg håber, du har lyst til at deltage i den her undervisning nu her om tro og om håb. Og jeg håber, at du også kan bevare håbet i den her tid, vi er i lige nu. Får du brug for kontakt, hjælp, samtale, så er du altid velkommen til at ringe til os præster. Du kan finde vores telefonnummer på Sønderborg Frikirkes hjemmeside. God søndag. Tak for det, Lars. Så nu tager jeg over her hjemmefra, og emnet er jo som sagt troens skjold. Normalt så har vi jo god tid til undervisning om søndagen, men vi har valgt at dele den op i mindre bidder nu, hvor den skal være på nettet. Og derfor er det her den første af tre sektioner om emnet. Men lad os komme i gang med det samme med den første sektion. Det afsnit i Bibelen, som handler om vores åndelige rustning, det finder vi i Paulus' brev i Efeserne, kapitel 6, vers 10-20. Og det vil jeg gerne opfordre jer til at læse igen. Men her vil jeg nøjes med at læse vers 16, som handler om troens skjold. Overalt skal I løfte troens skjold, hvormed I kan slukke alle den ondes brændende pile. Det første, vi vil se på, det er spørgsmålet, hvad er tro? Bibelen giver os ikke en enkel og klar definition på, hvad tro er. Det nærmeste, vi kommer det er Hebræerbrevets kapitel 11, hvor der i første vers står, at tro er fast tillid til det, der håbes på, og bevisning om det, der ikke ses. Den forståelse eller definition, den har oversætterne af Bibelen valgt at bruge her. Men hvis vi dykker ned i de ord, der bruges på græsk, så kan de også forstås på en anden måde. En måde, som kan gøre det klarere for os, hvad tro egentlig handler om. Håbet, som omtales her, handler om hele Guds frelsesplan. Det handler om det rige, som lige nu er ved at blive etableret på jorden gennem menigheden, og som en dag skal opfylde og gennemsyre hele skaberværket. Troen knytter sig til det håb. Men sådan som det står i den autoriserede oversættelse, så kommer troen til at handle om at have tillid til eller tro på det rige. Og det vil betyde, at troen handler om at tro på en bestemt ting, at en bestemt ting er sket, og at andre ting engang vil ske. Men ordet, som her oversættes tillid til, det kan også godt betyde give substans til eller konkretisere. Den betydning, den har man valgt i den engelske King James oversættelse, hvor der står, Now faith is the substance of things hoped for. Direkte oversat, så bliver det til tro af substansen af de ting, man håber på. Jeg har prøvet at oversætte verset sådan her. Tro giver håbet substans og form, og dermed overbevisning om ting, man ikke kan se. Egentlig giver det meget mere mening i forhold til manges erfaring af, hvordan troen den fungerer. Troen er evnen til at gribe, eller måske endda begribe, det guddommelige, det som ikke kan ses med det menneskelige øje. Med andre ord, så maler troen håbet op for vores indre øje. Med troen, så kan vi se Gud. Når Bibelen fortæller os, at Gud er god, så kan vi ved troen gribe det og se det for os, og dermed bliver håbet til sådan en levende virkelighed for os.
Med moderne udtryk, så kan vi sige, at troen giver os evnen til at visualisere det, der er hos Gud. Jeg kan prøve at bruge et konkret eksempel fra mit liv, hvordan troen den fungerer. Jeg tror på min hustru, Birgitte. Jeg tror på hende i forståelsen. Jeg har tillid til hende. Når jeg tænker på hende, så ser jeg hende i mit indre, i mine tanker. Jeg ser, at hun aldrig vil udnytte min kærlighed til hendes egen fordel. Jeg ser, at hun vil vælge at være trofast over for mig, selvom hun skulle blive fristet til at vælge en anden i stedet for mig. Det bygger selvfølgelig til dels på de erfaringer, jeg har haft med hende, men jeg behøver jo ikke tænke en masse episoder igennem for at vide, at hun er trofast imod mig. Jeg ved det, fordi jeg har det som et indre billede af hende. Jeg tror på hende. Og det vil ikke give nogen mening at tale om, at jeg tror på hende i forhold til, at hun eksisterer. Det kan jeg jo se og høre og mærke, at hun gør. Vi kan jo ikke se og mærke Gud på samme måde, så selvfølgelig må vi tro på, at han er til for at kunne tro på ham. Men det er ikke troen på hans eksistens, der er den bibelske tro. Den handler, ligesom min tro på Birgitte, om troen på, at Gud er Gud, og at han vil os og tager sig af os. Hebræerbrevet 11:6 siger det sådan her, at men uden tro, så er det umuligt at behage ham, for den, som kommer til Gud, må tro, at han er til og lønner dem, som søger ham. Skriftstedet her, det siger rigtig meget om det at tro på Gud. Men som så mange andre skriftsteder for Bibelen, så kan det også let misforstås. Vi må læse det i den sammenhæng, det står i, for at virkelig forstå det. Det var jo så et af de skriftsteder, som Lars Bæk i videoen i sidste søndag gav til eftertanke og forberedelse for undervisning i dag. Og det førte til en spændende kommentar fra Malene på Facebook. Hun skriver sådan her. Da jeg søndag den 15. marts var inde og hørte Lars Bæks oplæg til gudstjeneste, var der et af skriftstederne, der ikke kunne undgå at undre mig, og som jeg godt kunne tænke mig at lige kommentere lidt på. Det var skriftstedet fra Hebræerne kapitel 6, vers 11. I den autoriserede oversættelse, der står der, men uden tro er det umuligt at behage ham, for den, som kommer til Gud, må tro, at han er til, og lønner den, som søger ham. Jeg er med på, at det er svært at komme til Gud, hvis ikke man tror på ham. Så hvis ikke man tror på ham, så henvender man sig nok heller ikke til ham. Men jeg er også af den faste overbevisning, at mennesker, der ikke tror på Gud, de kan rent faktisk også behage ham. Fordi hvad med alle de mennesker, der lige for tiden gør en masse uselviske og gode handlinger over for fremmede? Jeg tænker for eksempel på læger og sygeplejersker, der kæmper i døgndrift på hospitaler i Italien for at redde liv. Eller mennesker herhjemme i Danmark, som hjælper folk, de ikke kender, med at handle ind, for at skåne dem for smitterisikoen ved at gå ud og handle. Mange af de her mennesker, de har sikkert en tro på noget guddommeligt et sted, men der vil der bestemt også være ikke troende mennesker iblandt dem. Skulle deres gode gerninger ikke også behage Gud? Det har jeg lidt svært ved at tro skulle være tilfældet. Så prøvede jeg også at læse i den nudanske oversættelse, og der står der sådan her. Gud kan kun glæde sig over dem, der har tro. Fordi der henvender sig til Gud, må nødvendigvis tro, at han er til, og at han belønner dem, der søger ham. Mine kloge ægtefælle påpegede, om der i den her nudanske udgave af teksten måske kunne ligge en nøgle til forståelse, hvis man læser teksten og ligger trykket på den her måde. Gud kan kun glæde sig over dem, der har tro. Forstået på den måde, at har man tro, jamen, så er ens synder tilgivet, og så kan Gud kun glæde sig over en. Hvor hvis man ikke har tro, jamen, så kan Gud også godt glæde sig over en, men glæden kan også være iblandet sorg. Men hvis man så derimod læser teksten og lægger trykket på den her måde, hvor man siger, Gud kan kun glæde sig over dem, der har tro, ja, så er det jo umuligt for en, der ikke tror på Gud, at gøre noget som helst, der kan glæde Gud. Og det er den tolkning, jeg har det svært med, da jeg som sagt er den opfattelse, at rigtig, rigtig mange også ikke troende mennesker med deres handlinger glæder Gud. Så det er jeg spændt på at høre, hvad Anders har at sige til i sin udlægning. Tak til Malene for et super gode og gennemtænkte spørgsmål. Det første, jeg vil pege på, det er, at Malenes overbevisning om, at Gud ikke kan være sådan, at han ikke skulle kunne glæde sig over menneskers gode gerninger, medmindre de tror på ham. Det er et rigtig godt eksempel på, hvordan troen den fungerer. Jeg kender Malene, og jeg ved, at hun har haft tro på Gud i mange år. Og dermed har hun i sit indre et billede af Gud. Hun ved, at Gud elsker alle mennesker. Derfor ser det ud til at være en uoverensstemmelse mellem det her skriftsted og så det billede, hun har af Gud. Det betyder, at hun ikke
bare kan godtage den umiddelbare forståelse af skriftstedet, men kæmper med det for at forstå, hvad det betyder. Det giver så både hende og os andre en mulighed for at forstå skriftstedet på en ny måde, og dermed lærer Gud bedre at kende. For jeg er helt enig med Malene, selvfølgelig glæder Gud sig hver eneste gang, et menneske hjælper et andet menneske. Det er der utallige andre skriftsteder, som viser os. Jeg vil bare nævne Jesu lignelse med den barmhjertige samaritaner, hvor pointen jo netop er, at gerningen tæller mere end den rigtige tro. Hebræerne 11:6 er en del af det, vi ofte kalder for troskapitlet i Bibelen. Det handler om, hvordan vi ved troen kan være med til at bane vej for at udføre Guds planer på jorden. Når det tales om at behage Gud, så er det ikke et udtryk for, om Gud kan glæde sig over os eller ej. Nej, det handler om, at vi er i overensstemmelse med ham og er med til at udføre hans planer. Vi har et tilsvarende udtryk i forbindelse med Jesu dåb. Da Johannes Døberen havde døbt ham, så står der i Matthæus 3:17, og der lød en røst fra himlen: "Det er min elskede søn, i ham har jeg fundet velbehag." Gennem dåben så viste Jesus, at han var villig til at dø for hele verdens skyld. Dåben symboliserede, at Jesus skulle begraves, men også at han skulle stå op af graven. Og det gav ham Guds velbehag. På samme måde så giver vores tro os mulighed for at stå fast og fortsætte, selvom det fører til lidelse og tab, fordi vi ved, at Gud er i det. Og at det i sidste ende, så vil det føre til et rige af fred og glæde og retfærdighed over hele jorden. Det fører til Guds behag eller velbehag. Og det betyder, at vi kan stå fast i tro, fordi, som den sidste del af verset siger, vi ved, at han belønner dem, der søger ham. Det kan jo også let misforstås. Det kan jo forstås sådan, at vi tjener Gud for at få løn af ham, eller for at redde os selv, og ikke fordi vi elsker ham og elsker mennesker. Men det harmonerer jo på ingen måde med Jesus selv, som gav afkald på al sin rigdom, sin magt og herlighed for at redde verden. Troen retter sig ikke imod det, vi kan opnå hos Gud, men imod ham selv. Det er, hvad det kommer til at handle om næste søndag. Men lige om lidt, så kommer der en lille åndelig øvelse, som du kan prøve at deltage i, hvis du synes, at du har lyst. Men inden det, så synes jeg, at vi skal bede sammen. Himmelske Far, tak for troen. Tak for den gave, det er at kunne tro på dig. Og du har givet os den gave, så vi kan få fat i det himmelske, så vi kan se det, der er hos dig. Forstå, hvad det er, du har givet os. Så det vil vi takke dig for. Og her jeg vil bede om, at du vil styrke os i troen. At du vil hjælpe os til bedre og bedre at forstå, hvem du er, hvordan du er, hvordan det rige er, som du har givet os. Og her nu midt i en coronatid, så beder vi om at kunne have den tro. At se sådan, som du ser. Og være trygge, fordi vi ved, at den almægtige Gud er hos os. Så jeg vil bede for hver eneste, som har lyttet med nu, at din fred må fylde deres hjerter. At de må være trygge i, at du som den almægtige Gud er hos dem. Lad dem få lov at se, at du elsker dem. At du har al magt i himlen og på jorden, og at du vil være med dem. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Så nu kommer så øvelsen. Du kan vælge lige at pause videoen, så der er mulighed for, at I kan tale sammen derhjemme om undervisning, eller måske bede lidt mere sammen. Og så kan vi starte den igen og bruge øvelsen. Men ellers så kommer den her. Troen, den retter sig jo imod Gud selv. Men vores bekymringer og frygt, de kan forstyrre freden. Så det er svært at se Gud i det hele. Så her er sådan en lille øvelse ud fra Filipperbrevet 4:6-7, hvor der står: "Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus." Så vil jeg opfordre jer til nu at prøve at lave en liste over alt det, der bekymrer jer eller bekymrer dig. Når du laver den liste, så prøv at lægge hver enkelt ting over til Gud. Sig til ham, hvad du godt kunne tænke dig, at der skulle ske med det. Det er det, ordet opfordrer til. Prøv så bagefter at bruge tid på at lovprise Gud for hans almagt, for hans omsorg for dig. Det kan jo enten ske med ord, du bare siger det til ham, eller det kan ske med sang, eller måske begge dele. Og prøv så at være stille nogle minutter og prøv at se Jesus for dig.
Se hans kærlighed, se hans trofasthed, hans godhed for dig. Sig tak til ham, fordi han har lovet at være med dig i alle ting. Jeg håber, du kan mærke noget af den fred, som Jesus har lovet at give os, når vi i tillid til ham lægger alt over til ham. Du må meget gerne kommentere på videoen her, eller stille spørgsmål, enten på Facebook, eller på mail til Lars eller til mig. Mailadresserne, dem kan du finde på kirkens hjemmeside. Du er også velkommen til at ringe til os. Så nu vil jeg så sige tak for i dag, og på gensyn næste søndag.